Jeg vidste faktisk ikke med sikkerhed, om jeg vil lave den her video. Og lige nu, mens jeg er i gang med at indspille den, der er jeg stadigvæk i tvivl om den ender med at være en video værd, eller om jeg ender med bare at sende det ud, fordi I fortjener lige at få at vide, hvad der er sket, siden I ikke har set en video for mig i et godt stykke tid nu. Lørdag for, 10-11 dage siden, altså ikke i lørdags, men sidste lørdag, der var jeg inde ved min kærestes arbejdsplads, Nage, og så få en ret seriøs behandling. Det her, det var altså noget, som kun læger må lave, og det var altså noget, hvor jeg fik skrællet hele huden af. Og jeg mener ikke at få skrællet huden af, sådan som, men ved, sådan en kartoffelskræller eller noget som helst. Det her, det var ren laser. Så det gjorde mega nas. Altså, den brændte jo nærmest huden af. Og den var helt inde og køre på øjenlågen og så videre. Og min datter blev ved med at spørge, jeg forstår ikke, hvorfor vil man gøre det imod sig selv? Hvis du bliver hængende her i videoen, så kommer jeg til at fortælle senere, hvorfor jeg kunne finde på at gøre sådan noget ved mig selv, men jeg kommer også til at vise, hvordan jeg så ud. Men pas på, det er ret sarte billeder. Og jeg havde egentlig forestillet mig, at jeg ville lave videoer undervejs, og dermed fortælle, hvad det var. Men samtidig så skammede jeg mig så meget over mit udseende, at jeg følte, hvis der var nogle nye, der var kommet ind, så ville jeg miste dem. Og de gamle ville måske være skræmt eller tænke, sådan vil han se ud hele tiden. Altså jeg kan fortælle mine egne børn, de sad hele tiden og stirrede på mig. Ja. Men det startede med, at jeg så skulle tage nogle piller, som jeg skulle starte på allerede dagen før. Og da jeg så kommer ind, så får jeg lidt flere piller, men jeg får også at vide, at jeg skal have noget creme på, noget bedøvelsescreme, som skal smøres på overalt og helt ind på øjenlågene, fordi det skal altså også ind på øjenlågene, det her laserbrænde noget. Derudover så får man altså sat sådan et eller andet skjold i, som fungerer som en kontaktlinse, så det er ikke udenpå, men det skal ind på øjet. Så jeg får nogle øjendråber, som skal gøre, at det slapper lidt mere af, når det her skjold det kommer på. Og så får jeg det her skjold på, som så beskytter øjnene mod, når de kører laser henover her. Jeg tror selve behandlingen, altså hvor de er i gang med at brænde mig, det tager nok mellem en halv time og 3 kvarter. Jeg kan simpelthen ikke huske det sådan helt præcis, men det føles som rigtig lang tid, fordi det gør rigtig ondt. Men kun imens. Det gør kun ondt imens. Og jeg tror, at for dem, der plukker øjenbryn, der vil de tænke, så slemt var det vist heller ikke, hvis der er ikke med. Og det tror jeg sådan set, de har ret i. Men så igen, det er sådan en laser, og den brænder altså ned på huden. Men du har det her bedøvende creme på, så jeg tør ved med, at det kunne have gjort rigtig ondt. Og jeg tror bare, at det man oplever, der gør ondt i virkeligheden, er, at huden den stresser over, at den kan mærke, at der er sket noget herover, fordi det gjorde meget mere ondt herover. Altså, man startede her, og så gik man herover bagefter. Så jeg tror, at det er sådan noget mere, end at det rent faktisk er smertefuldt, fordi, som jeg nævner, så gør smerten over lige bagefter. Og inden vi går videre med, hvordan det her det ser ud, fordi det kommer altså lige om lidt, det er jo sådan ret specielt, hvordan det ændrer sig hen over nogle dage, fordi jeg heler faktisk ret hurtigt. Så vil jeg lige prøve at fortælle, hvorfor vil jeg gøre sådan noget som det her. Men til at starte med, så var der en primær grund og en halv anden grund, og så viser det sig faktisk, at der er kommet flere grunde til, efter jeg har fået den lavet, som jeg selv er enormt glad for. Jeg er rigtig glad for, at jeg fik det lavet, og det er slet ikke sikkert, at andre folk ser det her. Og sådan skal det heller ikke være, nødvendigvis, med kosmetiske ting, man får lavet ved sig selv. Det er ofte bare, fordi man selv går og tænker på det. Se sådan en som Morten Mønster, der fik lavet hans hår. Der er nok ikke ret mange af jer, der har tænkt, at han var tyndhåret, men det var noget, han selv fik spekuleret over. Så sådan nogle ting, det er altså noget, man gør for sig selv, og ikke nødvendigvis for andre. Årsagen til, at jeg fik det lavet, det er, hvis I ser nogle af mine andre videoer, så havde jeg sådan nogle knupper, som jeg har forsøgt på i flere år at komme af med. Der var en oppe i panden, og der var noget her på næsen, og altså, jeg havde lidt over det hele. Og det havde jeg fået at vide af en hudlæge, som kommer hos min kæreste for at lave negle, og er en god ven af huset, at hun altså godt kunne hjælpe med at komme af med ved hjælp af den her laser. Men hun sagde også, at det kræver mere end én gang. Så hvis jeg nu starter med at vise resultatet af det, så kan I prøve at se, hvor meget én gang har gjort indtil videre. Nu kigger jeg ikke lige op på jer, for jeg skal lige kunne se mig selv, hvor jeg peger hen. Men I kan altså se, her, der har været noget, og den så altså sådan her ud før. Og hvis vi så kigger herind, den var noget større. Og den tror jeg ikke, den har generet mig på samme måde, men stadigvæk nok. Så er den også blevet noget mindre, men det er sådan en, jeg stadig kan mærke. Og så havde jeg også en her, som man stadigvæk lige kan fornemme, er der. Men det, og så heroppe, der var en lille en, som jeg stadigvæk er sår fra. Men det er altså sådan noget, som det her det gør. Den koncentrerer de ned på det her, sådan at det bliver fjernet. Men en anden ting, jeg fandt ud af, det er, jeg har været rigtig dårlig til at passe på min hud på flere måder. Først og fremmest ved at være ude i solen.
så har jeg ikke beskyttet mig nok med solcreme, fordi jeg altid tænkte, at jeg fik sådan en flot farve. Men jeg havde simpelthen så mange solskader rundt omkring, det vil sige sådan nogle små pigmentfejl. Og de var der ikke, mens jeg var yngre, men i takt med, at man bliver ældre, så arbejder kollagen i huden bare på en anderledes måde, og dermed også pigmenterne, og det gør altså, at man kan risikere at få sådan nogle solskader. Og særligt heroppe, der kan man så ikke fornemme en lille smule, men der var jeg altså helt nubret i huden, og den var helt brun, uanset hvilken farve resten af mit ansigt havde. Og den tror jeg, det eneste jeg havde tænkt over, det var, at jeg var træt af den, så jeg var begyndt at sætte håret på en måde, så det rodede lidt mere ned foran. Det kan I nok også godt huske, at jeg lige pludselig var begyndt at lade mine krøller bare gå amok. Jeg har krøller fra naturens side, eller bølger, men der lod jeg det bare sådan gå ned over, fordi jeg skammede mig mere og mere over det. Og det sjove ved den her laseroperation, det var, at som huden den begyndte at hele, og dermed begyndte at skalle noget mere, så begyndte det her faktisk at trænge ud i huden, og blev til døde hudceller, altså sådan noget, du bare ligesom kunne pille af, ligesom sådan noget kaffegrums. Nu får jeg helt lyst til kaffe. Eller bare koffein. Energi. Så min hudkvalitet sådan over det hele, den er faktisk blevet ekstremt stærk, og den er blevet ekstremt sund, og jeg er ikke engang færdig med helingsprocessen. Og det eneste, der har gjort ondt på noget som helst tidspunkt, altså udover da jeg fik den lavet, men det var slet ikke, da jeg kom hjem. Altså det føltes som om, at jeg var solbrændt i ansigtet, og brændt er jo nok egentlig det rigtige ord, for jeg var jo helt brændt af. Men jeg følte som om, jeg var solbrændt, så det spændte en lille smule, og jeg vidste, at jeg skulle smøre mig selv ind i creme hele tiden. Så det gjorde jeg. Som nogle af de videoer og billeder, I kommer til at se nu her lige om lidt, det var altså noget, hvor man kunne se, at det helt glinsede, fordi jeg hele tiden skulle have creme på. Og det var ikke bare hvilken som helst cremer, der gav fugt, det var altså nogen, der også skulle sørge for, at der ikke kom nogen som helst bakterier til. Altså lidt ligesom, når man har fået penicillin som piller, fordi det fik jeg rent faktisk også. Man skulle være sikker på, at der ikke kom nogen som helst infektioner, fordi det var så åbne sår, som det var. Men det eneste, der reelt gjorde ondt, det var faktisk på en dag, jeg tror det var, jeg fik det lavet om lørdagen og natten til onsdag. Der krassede det så meget i huden, fordi det heler så hurtigt, som det gør for mit vedkommende i hvert fald. Det krassede så meget, det føltes som om, når en der stod med en nål, og så stak mig sådan over alt i ansigtet. Og det gjorde simpelthen så ondt, at jeg var nødt til, jeg spurgte min kæreste, som jeg har ret klog på hud, om jeg kunne få lov til at ligge med en våd klud på, eller om det ville tørre ud, eller noget som helst. Så sagde hun, altså over flere dage, hvis du lægger i vand, ja, så tørrer man ud, så begynder du at ødelægge nogle af de, jeg kan ikke huske, hvad man siger, det er, men noget nede i huden ødelægger du i hvert fald, hvis du får for meget fugt, altså for meget vand. Men det vil ikke gøre noget at ligge sådan en nat, så jeg lå også bare med en våd klud på, fordi så kunne jeg lige gøre sådan her, når det lige stak for meget, og så føles det som om, at det lige dæmrede smerterne. Og igen, det var ikke rigtig smerter, men smerter, det er sådan meget forskelligt, hvordan beskriver man lige smerter. Er det en nål? Noget, der krasser? Er det noget, der kilder for meget? Er det, du ved, hvad er smerte i virkeligheden? Men det var altså reelt det eneste tidspunkt, det gjorde ondt på. Og det, I kommer til at se lige om lidt, det var altså, det så rigtig slemt ud, men det så meget værre ud, end det føles. Men det gjorde jo også, at hver gang jeg kiggede mig i spejl, så havde jeg ikke lyst til at gå ind og så lave en video til jer. Fordi jeg var glad for, at jeg fik det lavet, men jeg var ikke glad for, hvordan jeg så ud på det tidspunkt. Så i nogle dage, der var jeg slet ikke udenfor. Jeg kørte børnene i skole, men jeg var ikke inde i nogen supermarked eller noget som helst. Og nu til, hvordan jeg så ud. Da jeg lige kom hjem, der var det ikke sådan rigtigt for alvor begyndt at bløde, så der var lige sådan en hister her, hvor man kunne se, at der var noget, der blødede, men det var mest af alt det, at man kunne se, at huden var måske stresset, og så havde jeg fået alt det her creme på, som altså skulle ligge og suge hele tiden. Men i løbet af aftenen, så blev det lige pludselig noget værre, så begyndte der at pippe blod frem over alt. Og særligt var det faktisk, når jeg smurte cremen på, så var det ligesom om, at så var det først for alvor der, at det er sådan som om, at jeg bare rodede i nogle sår, og så begyndte de at bløde. Så selvom jeg faktisk ikke blødte i løbet af dagen, så lige snart jeg smurte creme på, så begyndte det at bløde, og så havde jeg jo så naturligvis sår, der så ret slemme ud. Og på dag 2, så begyndte huden at hæve noget mere, og så har jeg altså sådan lidt mere rødme rundt omkring. Stadigvæk sårene, men der var mere rødme de steder, hvor laseren havde været. Og jeg ved ikke, om man lige kan ane det, men det går faktisk cirka hertil, fordi at jeg behøvede ikke hernede af ved skægget. Det vigtigste var egentlig det, som sådan stikker frem. Så man kan se sådan, hvor det har været, og så omkring øjnene, der kørte de en anden type laser eller en anden type nål. Så derfor var der ikke rød der, fordi det er noget med, at det må ikke være så kraftigt omkring øjnene. Men min øjenlåg var meget hævet, så jeg rendte rundt hele tiden og følte, at jeg faktisk ikke rigtig kunne se noget, fordi jeg havde fået det her laser ovenpå. Så de var meget hævet, og det gjorde også, at det var sådan svært at få øjne om morgenen. Men allerede om mandagen, der var det faktisk aftaget en hel del. Slet ikke nok til, at jeg har lyst til at komme ud, men stadigvæk nok til, at man tænker, okay, det værste af helingsprocessen, den skulle egentlig have taget 4 dage, men den tog ikke engang 2 dage for mit vedkommende. Så det var gået ret hurtigt,
for den del. Og jeg skulle egentlig have begyndt at skalle i den weekend, vi lige har været i, men det gjorde jeg allerede om onsdagen. Så det er gået ret hurtigt for mit vedkommende, og derfor sidder jeg også her og kan fortælle de her ting. Ellers så kunne der godt have gået endnu en uge, før at jeg kunne have været der. Og hvad er budskabet med den her video? De fleste kommer til på et eller andet tidspunkt at have lyst til at gøre noget ved sig selv, fordi der er noget, de måske har gået og kigget på for længe, eller noget, de fortryder, de ikke gjorde. Langt de fleste af dem, der kommer op ved Nage og andre kosmetiske klinikker, det er faktisk nogen, der har fortrudt, at de ikke startede tidligere med at passe på deres hud. Og I får at vide konstant, at I skal tage solcreme på. Det var ret slemt. Og det er altså, hvad der kan ske, hvis ikke du passer på din hud. Både med solcreme, men også bare at få den renset i bund hele tiden. Så selvom man er ung, selvom man føler, at det hele det spiller lige nu, så pas på din hud.